Michael Jarnvig, han forsøger sig med en form for joke om hård blæst i Hvide Sande. Og så siger man jo, at blæsten kan man ikke få at se, men det kan man altså i Hvide Sande. Prøv at se her. Det er Anita, der har været en tur ude i vinden. Hun holdt sig dog klogeligt nok inde i bilen, ellers så var hun vel nok blevet sandblæst. Og så kan vi sige, at bilen nok var blevet sandblæst i stedet for.